Hvorfor endte det med 3 nederlag i Slagelse? Det gjorde det, fordi de scorede 3 mål, og vi kun scorede 1. Altså, de var meget farlige på de muligheder, de fik. Ikke? Og det var meget tre mål alene hinanden meget. Hvor de kommer til bagnen og får spillet den flat ind 2 gange og 1 gang i luften. Og der var det mere kyniske, end vi var. Både defensivt og offensivt, de to felter. Ja, det ved jeg ikke, om det gik så meget galt i det offensive spil. Altså, kampen blev lukket tidligt i anden halvleg, hvor vi kommer bagud 3-0, ikke? Og vi kunne jo også godt have scoret flere mål med lidt heldigt sprøjt, men jeg synes nu ikke, at vi kommer frem til så mange chancer, som vi har gjort i nogle af de andre kampe. Der er en masse ting, der skal forbedres. Altså, vi skal prøve at se, om vi kan spille en kamp til 0, for det er jo et stort problem for os lige nu. Og det er jo ikke mindre på forsvaret specielt, det er jo hele holdet, der skal forsøge at forsvare os bedre, fordi det er alt andet lige nemmere at vinde en fodboldkamp, når de andre ikke scorer, så skal der ikke mere end en enkelt mål til.